findes utrolig mange meditationsformer. Og i den her video, der vil jeg fortælle dig om tre grundlæggende former, som er de mest brugte former, kan man sige. I den sidste video fortalte jeg lidt om, hvad det er, videnskaben har kigget på med meditation, og det kommer jeg til at gå meget mere i dybden i senere videoer i den her meditationsprogramserie. Og bare sådan helt overordnet, så kan man sige, at det som studierne viser, det er, at meditation virker utrolig regenererende på hjernevæv. Så hvis hjernen har været stresset, hvis du har været under en længerevarende pres, så har hjernen en tendens til at massetætheden i hjernen bliver mindre, og hjernen kommer simpelthen til at veje mindre. Men meditation kan simpelthen modvirke den her proces og reverse den, så områder, der ligesom er gået i stykker, kan begynde at blive stærke og begynde at fylde noget igen oppe i hjernen. Meditation er blevet påvist, at det kan øge intelligensen. Det kan gøre os mere stressresiliente, og det synes jeg er vigtigt. Jeg glæder mig til den video, hvor jeg forklarer noget mere om stressresiliens, fordi et er, at man undgår alt det, som ligesom kan blive, som kan stresse en, eller man prøver at lave om på sin arbejdssituation og sin måde at gå til livet på. Men en anden ting er, at man kan opbygge sin stressresiliens, og det vil sige kapaciteten til at kunne håndtere eller kunne stå i noget, som normalt ville være voldsomt stressende, altså løfte blodtryk og puls og gøre mig følelsesmæssigt aktiveret. Sådan en situation kan du altså træne din hjerne i at kunne være i, uden at den ligesom begynder at stå og larme og sende alarmsignaler ud i hele din krop og aktivere kroppen til kamp og flugt. Så det er jo rigtig, rigtig spændende. Meditation er påvist at kunne nedbringe tankemylder, forbedre fokus, hukommelse, koncentration, nedbringe depression, øge livsglæde, følelsen af ligesom at høre hjemme og føles, altså være hjemme i sin egen krop og være tryg og sikker. Så det er noget, det meditation kan gøre. Det har vundet meget stor indpas også i behandling af PTSD på grund af sin enorme effekter. Der er studier, der viser, at 30 minutters meditation for eksempel om dagen er mere gavnligt målt på PTSD-symptomerne, altså de falder mere ved 30 minutters meditation dagligt end 30 minutters terapi. Så der er mange spændende ting her, og jeg skal nok fremvise de her studier her i de senere videoer. Men den her video, der vil jeg altså lige fortælle dig om de her tre hovedtyper af meditation. Den første, det er fokusmeditation. Og fokusmeditation, det handler dybest set om, at du fokuserer din attention, din opmærksomhed. Og det vil typisk gøres på åndedrættet eller et mantra, det vil sige et ord, som du sidder og gentager ind i dig selv. Eller også så sidder du og observerer dit åndedræt. Og det jeg skal nok lære dig metoderne senere. Det man gør i fokusmeditationen, det er, at man hele tiden sådan blidt, men bestemt kalder sin opmærksomhed tilbage til åndedrættet, så lige så snart tankerne begynder at vandre, det vil de gøre, helt naturligt, så kalder man opmærksomheden tilbage igen, uden at bedømme og kritisere sig selv, eller sætte ord på, at det er dårligt til, eller det kan jeg ikke finde ud af, eller i dag er en god dag, eller en dårlig dag, eller hvad den indre dialog nu kunne finde på. Det handler slet ikke om det. Det handler bare om at være til stede, og hver gang der kommer tanker, så trækker vi bevidstheden tilbage til åndedrættet, eller det mantra igen, som vi sidder og gentager og mediterer på. Det er fokusmeditation. Fokusmeditation er enormt god til at bane visse og styrke visse centre inde i hjernen. Det kommer jeg til at fortælle om senere, men det er selvfølgelig de centre, som gør, at vi bedre kan fokusere. Det slukker for monkey mind, muter den. Muter standardindstillingerne. Og det gør os i reglen rolige. Det er en rigtig dejlig meditationsform.
Man kan mærke, at man er mere rolig bagefter, og aktiveringen i nervesystemet er faldet, når man har mediteret på den måde. Fokusmeditationen gør, at vi bedre er i stand til at styre vores eget fokus, så i stedet for, at min opmærksomhed bliver fanget op af mobiltelefoner, Instagram, sociale medier, og hvad chefen nu gerne vil have mig til at lave, og hvad børnene har af ting og sager, og alle de ydre, min ydre verden, som står og trækker i mig for at få attention alle mulige steder, reklamer og alt det her, så bliver jeg i stand til at styre mit eget fokus. Det er det, fokusmeditation træner mig til. Så hele tiden tilbage, tilbage, tilbage. Og sindet er jo som en vild hest. Det er meget, meget, meget optaget af at følge med i alt, hvad der foregår omkring mig. Så hvis ikke jeg træner det, så vil der være noget uden for mig, der styrer min opmærksomhed. Og where focus goes, energy flows. Og det vil sige, at hvis jeg først har fået trænet min opmærksomhed til at holde øje med alt det, der ligesom kan gå galt, og alle bekymringerne og så videre, så er det det, jeg vil se overalt. Og det kender du garanteret fra dit eget liv. Den anden meditationsform, der findes, som jeg vil nævne i dag, det er analytisk meditation. Og i analytisk meditation, der kan du, den kan du bruge til, at når først du har lært at fokusere sindet lidt mere, så kan man begynde at analysere områder i sit liv, som har brug for forandring. Det vil sige, hvis du har det med altid at blive følelsesmæssigt aktiveret med vrede, når du står i en eller anden situation, eller du har det med altid at... Du er meget en pleaser-type, som har det med at sige ja til ting og sager. Helt per automatik, så går din hjerne ind på de her standardindstillinger, som du har fået kodet ind i hjernen. Og så går den i gang med at ligesom reagere med at please og sige ja til ting. Eller blive vred over noget. Eller blive enormt ked af noget. Og det er sådan nogle default modes, nogle automatindstillinger, der går i gang. Fokusmeditationen, den kan hjælpe dig med at holde et fokus og få aktivering bragt ned i nervesystemet, som gør, at du bliver mere i din naturlige essens. Altså, du bliver en bedre udgave af dig selv og får nogle flere ressourcer. Allerede det kan gøre, at du har lettere ved at sige nej og ved ikke at blive vred og aktiveret osv. Men stadigvæk kan der være nogle habituelle koder, som gør, at du har en tendens til at gentage den adfærd, du nu engang har trænet og er blevet god til. Og det er der, den analytiske meditation ligesom kommer ind. Så i den analytiske meditation, der får vi øje på, der går vi ind og simpelthen analyserer nogle forskellige situationer, og så kan vi få øje på, hvordan vores adfærd egentlig er. Hvad er det for nogle tanker, jeg tænker i situationen? Hvad er det for nogle følelser, der bliver aktiveret? Hvordan kommunikerer jeg i situationen? Og hvordan handler jeg i den her situation? Og så kan jeg ligesom få øje på, at der er en tomhed. Der er et space. Faktisk et kæmpestort space. Et rum, som gør det muligt. Det er et uendeligt rum, som faktisk gør det muligt for mig at være fuldstændig anderledes end den automatiske Michael, der går i gang. Det rum gør det muligt, at jeg faktisk kan vælge at tænke anderledes i situationen. Når jeg tænker anderledes, så vil det fremkalde efterhånden nogle andre følelser og sindstilstande. Det gør det også muligt for mig at kommunikere på en anden måde. Min indre dialog og min dialog til andre mennesker. Og det vil gøre det muligt for mig at tage nogle nye handlinger. Og det er simpelthen det dybest set, det analytisk meditation går ud på. Reflekterende meditation, indsigtsmeditation. Og den sidste meditationsform, som jeg vil fortælle dig om nu, og som ja, jeg kommer til at forklare mere om den i senere videoer, går med i dybden, men det er det, vi kalder guru-meditation. Og det betyder dybest set, at du mediterer på et større aspekt end dig selv. Nogle kvaliteter, som du ikke har erkendt i dig selv. Du har dem et eller andet sted, men de ikke, der ligger nogle lag udenpå, som gør, at
du er ikke kommet ind til dit mod, eller til din medfølelse, eller til andre kvaliteter i dit liv. Så der vil du typisk meditere på en Buddha, en Gud, eller et andet form for forbillede. Og den meditationsform er utrolig powerful, men den kræver, at vi ligesom kan tro. Børn er enormt gode til guru-meditation. De gør det helt naturligt. Når de spiller fodbold, den lille dreng, så er han Ronaldo. Og han er fuldstændig Ronaldo, når han er derude. Og det gør, at han spiller 40.000 gange bedre, når han spiller med drengene på banen. Så den her evne til at visualisere, forestille sig et perfekt billede, og så smelte sammen med det billede og påtage sig den beings kvaliteter. Det gør ikke, at du bliver Ronaldo, når du spiller fodbold, men det gør, at dit fodboldspil bliver sjovere, mere frit, mere legende, og faktisk bliver du bedre af det. Det viser alle studier i visualisering og mental træning. Så det var de tre meditationsformer, altså fokusmeditation, analytisk meditation og guru meditation. Fokusmeditation har det med at sænke arousal i nervesystemet. Du bliver mere rolig, hjerterytme, blodtryk osv. Det falder til ro. Du bliver mere klar i hovedet. Det skaber den her dybe følelse af urokkelighed og klarhed. Og ja, det er det, som Buddha for 2500 år siden beskrev som i sidste ende som samadhi og den fulde erkendelse af sindet, oplysning. Og ja, det er i virkeligheden også det, vi ser i vores kristelige verden og i andre tros spirituelle retninger, hvor Jesus eller andre helgener er afbildet med en lys omkring hovedet og en glorie omkring hovedet. Mennesker, som har mediteret, som har praktiseret meget, har en lysere aura omkring sig, ser anderledes, ser lysere og lettere på livet. Er ikke så let at få ud af fatning og ja, har en anderledes mere lyst syn på verden i virkeligheden. Så det er vel det, jeg vil fortælle. Det blev en lidt lang video. Jeg håber ikke, at jeg tabte dig fuldstændig, og jeg håber, at du synes, det her det er spændende. Fokusmeditation. Ja, det jeg vil sige til sidst, det var fokusmeditation, det har det med ligesom at dæmpe, skabe ro i kroppen. Analytisk meditation gør faktisk det modsatte. De studier, der er lavet på det, viser, at der stiger puls lidt og blodtryk, og det kan også aktivere lidt af den her uro i nervesystemet. Og derfor går de to meditationsmetoder faktisk meget godt hånd i hånd. Ved kun at lave analytisk meditation, eller lave meget af det, så kan man faktisk godt ligesom blive trukket ned i et sort hul, og begynde at gruble meget, det vi på engelsk kalder ruminating, altså tænke rigtig meget over de negative ting i livet, og ligesom blive suget ind i dem. Så de to meditationsformer, de kommer til at gå hånd i hånd, men meget mere om det i de efterfølgende videoer. Så jeg vil bare sige tak for nu, det var Michael Scherling. Og den her meditation, eller den her videoserie, den handler om meditation. Tak for nu.